Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg laver teknisk gennemgang i denne Pacton-trailer fra Carlsberg. Traileren er udstyret med 56 pallepladser, medstyrende bagaksel. Taget kan sammenlagt hæves 60 cm. I bagenden har vi plads til en indre gaffeltruk. Og vi har betjeningen siddende her, både til gaffeltruk, men også til taget. Nede under her har vi vægtavlen, sidder der, lufttanken, fra bagenden af har vi døren, der er medfølt der, ingen nøgle til døren. Udstyret med bakkamera. Gardinbøjlen har en mindre bule i midten. Den virker stadigvæk. Ingen større skader på præsendingen. Her er der overmalet fra gammel reklame. Indre buler på cyklistværn. Og foran har vi også betjening til taget. Så her. Alle stik ser ud til at være intakte. Traileren er kørt til salgsted. Rust op foran.